mangler 4 nu. Ja, og så mangler vi 28. Ja, det ved jeg. Fuck, hvor er det fedt. Det bliver tungt. 3. Det er jo helt vildt. Nej, vi mangler 28. Vi har 28 i. Det kan bare overhovedet ikke være der. Ej, hvad gør vi? Fylder op bag. Ellers så må det læge på. Okay, nu er der krise. Nej, Jeg vender i det. Stop. Nu er det sidste. Så vi skal ikke kende Mikkel. Okay, hvad kan der være? Der kan være 16, så skal vi have 17. Skal vi have 10 i bilen? Nemt. Ej, bagagerummet er her overhovedet ikke. Der er slet ikke noget. jeg er for skødet. Ja, vi kan sagtens Og vi kan ligge, og vi kan under vores fødder. Ja. Nej, der Vi har er nok. Hvorfor? Så kommer der 28 danisk klasse. Måske, ja. Måske. Kommer der 28 mere? Ja. Også her, eller? Det er ikke vores. Det var bare 4. Shit. Hvis det ikke bliver... Men har vi noget overblik over transportudgifter egentlig? Ja, 8.600. Ja, det var ret overskueligt. Jeg overfører 10.000 til dem på mandag. Med den der underskudsgaranti, så er det jo sikret lige meget. Det kan jo ikke gå galt.